nummer 12, Daniel Sopralense. Han spiller som danskerne, de skal holde et ekstra vågent øje med. Vingård. Godt skift over til Oviedo. Og så en god aflevering, og så kan Elton ikke lige komme til den i første omgang, men FCK bevarer trykket. Forbi Larsson, og så skal den være der, Vingård. Ja, for pokker der for en perle, Martin Vingård. Den lunede sådan en februaraften. Underligt træf han får på bolden der, Martin Vingård. Og det er et godt spil i øvrigt af København, og hele taget et godt angreb, som starter med skiftet over på venstrekanten i Oviedo. Og så er det jo fornemt forarbejde, som Elton Almeida står for her. Og så nyd lige den der helflugter der af Martin Vingård, som jo længe var FCK's topscorer i Superligaen det her efterår. Hvis ikke det lige var for en flot slutspurt af Damendøj. Og her var svenskerne ikke helt ufarlige i første halvleg. Og det er lige den sidste præcision, men der var man ikke ufarlig, og det er man så sandelig heller ikke her. Det er Tobias Karlsson, som kaster sig ned og flot snitter bolden over i det lange hjørne uden chance for Jesper Christiansen. Frispark til Delaney. Sopralense, der lige tager benet på københavneren. Godt skift af Thomas Christensen. Det er jo en fint førstegangsaflevering til Yttergren, og så står det 2-1. Sådan skal det være. Cesar Santin mod sin gamle klub. Det er et godt skift fra Thomas Rasmussen ud til William Kvist. Og så kommer der en førstegangsaflevering, og så når Kalmars forsvar pludselig ikke på plads. Og han smækker han også lynhurtigt ud ind foran Østergaard, som så dermed får en assist. Og det var ret set med danske øjne. Så det har været en god træningsomgang, en god træningsmatch for københavnerne. Det er lige præcis det, som man er med for hernede. Det er netop for at få de her gode matcher i benene.